Vinderen af X-Factor 2. Ja, hvem er X-Factor-vinderen egentlig? Med mellem 1,5 og 1 million seere hver uge må X-Factor siges at være en af de største tv-shows i Danmark. Alligevel ser vi, at så snart X-Factor er over, er vinderen glemt. Kan du fx huske, hvem der vandt i år? Du får lige 5 sekunder. Det var Simon Kvams deltager, Helene Frank, som vandt med 69,11% af stemmerne. Når X-Factor er så stort et show, hvordan kan det så være, at vi alligevel glemmer deltagerne? Det vil vi forsøge at finde ud af i denne video. Ifølge tidligere X-Factor-dommer Remy. Dejlig charmerende dreng. Pige. Pige, nej. Skal årsagen findes i, at X-Factor fungerer som en parallel virkelighed? I et interview til BT siger han, at X-Factor er sin egen parallelle virkelighed, hvor deltagerne når et niveau, som ikke findes i virkeligheden. De synger verdens bedste sang med en kæmpe produktion omkring sig og 1 million seere hver uge. Det er der ingen artister i virkeligheden, der har. Derfor vil alt føles som et antiklimaks efter showet, og det tager pusten fra de fleste. Dermed har deltagerne ingen chance for at leve op til det store seertal eller for visninger eller streams, der ligger i nærheden af det X-Factor kan give dem. Derudover er TV2 en af Danmarks allerstørste tv-kanaler og kan række ud til store dele af befolkningen, som ellers ikke vil kunne opnås i samme grad som normalt. Også X-Factor-legende Thomas Blachman har en idé om hvorfor. Jeg synes, det var som at blive trukket baglæns igennem kloaksystemet på hele Amager, altså. Det var rædselsfuldt. Men I får et nej til gengæld. Han tror, at Danmark som samfund måske bedre kan lide håndværkertanken. Altså at man skal arbejde sig op fra bunden og ikke bare blive kendt fra tv. Det, der kommer til udtryk her, er, at det måske er janteloven, der er årsag til, at X-Factor-vinderne ikke får en stor succes efter showsene. Seerne føler sig snydt. En helt tredje og måske mere ukendt X-Factor-dommer, Carsten Solskjaer Schack, som afløste Thomas Blachman i 2010, mener, at det skyldes, at folk ikke tager programmet seriøst. Be my love friend now! Han siger, ja, det er sjovt at se Erik og Lone, som ikke har en tone i livet dumme sig i en musikkonkurrence, men det har bidt sig selv bag i, da ingen seriøse musikselskaber længere har interesse for kunstnere, der har været i det cirkus. Tag dig selv alvorligt for helvede. En anden årsag kan være, at tiderne har ændret sig. Det forholder sig nemlig sådan, at der ved X-Factor-finalen i 2008 var godt 2 millioner seere, mens der i 2023 kun var 700.000, altså cirka en tredjedel. Måske er måden i dag, hvis man gerne vil blive kendt for sin musik, at gøre det over sociale medier, hvor eksponeringen er langt større end ved klassisk Flow TV. X-Factor kan derfor vise sig at være et billede på et program, som tilhører en anden tid, og hvis man vil være kendt, er der andre og bedre muligheder i dag. Det var i øvrigt Martin Hoberg Hedegaard, også kendt som Savers, der vandt i 2008. Det var alt for denne video. Jeg håber du nød den. I så fald må du meget gerne give den et like og abonnere på kanalen. Og så håber jeg i øvrigt, at du blev det klogere. For seerne føler sig snydt.